har vi en, der kan score? Det ved jeg ikke. Det er i hvert fald i gang med at gøre det her. Hold da. Og gratis får du lov til at sidde og lytte med på, at Danny er der til at kommentere. Så er det ikke, hvem der vandt den der bold. Nej, lover ikke at spørge mig. Det gør vi. Og hvis vi gør, så bliver det, så tager vi der. Ja. Så bliver det sådan helt, hvor, altså helt på bare bunden. Okay, men hvor skal jeg trykke hen? Nå, når så Søger og Okkes vinder bolden, skal du trykke der. Ja. Når Nils Hedsen vinder bolden, skal du trykke der. Ja, og ved I, hvad der står nu? Nej. Så så 30-15 til Aarhus og Søger. Skal vi tage det på det? Ja, det går da meget godt. Det er smartere, den han havde til FIFA. Altså, den var da meget smartere. Nu kunne han bare støtte med fingeren. Nu skal jeg sidde og flytte med mus. Ja, det kan jeg godt se. Det bliver meget udfordrende. Hvis du ikke kan det der, så skal du bare holde dig til at lave tænder. Vi har fået vores allesammens yndlingstandlæge med som assistent, Marie-Louise Frølich, indehaver af en tredjedel af en Triple Crown, som hendes mand dygtigt tog hjem, veterankongen af Danmark. Vi starter simpelthen med break, så trykker du to gange der, og en gang mere. Det var lige for land. Vi er tilbage selvfølgelig her, og klar til at følge den her, de her to ret episke semifinaler, vi har. Egentlig fire par, jeg føler, alle sammen kan vinde turneringen. De to spanier, der slog Oscar og Alex i går mod Mark og Emil. To spillere, der, når de finder deres fælles topniveau, så spiller de en fantastisk gang paddle. Og hvad står den herinde ved siden af? Mark så særdeles utilfreds ud, da han gik ud af buret og brokkes over et eller andet. Og mellem på centerkort her, der har vi kongen af dansk paddle mod de fynske helte. På en tæt pakket centerkort. Altså der er den her midterkonsol, der sidder lige uden for os, der er fuldstændig proppet i alle tjernerne med mennesker, så man kan sidde og følge med i begge kampe. Puha, det var godt nok dejligt lige at få en lille pause her fra den der intense kamp. Jeg sad simpelthen og ved at gå fuldstændig sukkerkold. Men det er fordi, du sidder med Christoffer Jørgensen. Det er klart, det ville jeg da også kunne gå kold af. Jamen, jeg havde altså lige brug for lige at komme ud og få en steak og en sandwich for K-Kal, så der så lige er lidt energi tilbage. Kommer ikke ud for, han får lidt for meget for Søgaard her. Ja. De har startet godt ud, kongerne her. Ja. Jeg meldte jo på forhånd, at jeg havde Søgaard og Okkels som favoritter. Ja. Og det har jeg baseret på, at Esben han så lidt besværet ud med ryggen i går. Og det har jeg baseret på, at Okkels og Søgaard så ekstremt gode ud mod Laudrup og Elholm i går. Jeg tænkte det samme, og så endte jeg alligevel med at ombestemme mig lidt, fordi jeg synes bare, Niels og Esben, kongerne, de taber aldrig. Nej, jeg er så gode om lørdagen. Når først de kommer til den her lørdag, hvilket de nærmest altid gør, så er de bare så gode. Ja. Så, og det er en sæsonfinale. Det er en af de allerstørste scener. Og Det er jo på de største scener, de plejer at være bedst. Så der er ikke nogen tvivl om, at det er altså en kamp, hvor de skal ud og ramme deres absolutte topniveau, Søger og Okkels, hvis de skal have en chance her. Jeg synes Okkels ser crisp ud i hans bevægelse her fra start. Meget. Ser meget, meget elegant ud. Den her sygdom, han har haft op til, den ser ud til, at han har lagt den fra sig, og er kommet tilbage på 100%. Men jeg må lige sige, nu har jeg været rundt her på anlægget, og alle har, så har den været syg, og så har den været sådan og sådan. Altså prøv at høre, hvis du stiller op til turneringen, så er du frisk og i gang. Så er der ikke så meget, så er der ikke noget pjat. Og det var det, som vi savnede fra Esben i går, det her power smash, han får lov til at komme ind med der. Han havde masser af tap-outs, men ikke så mange, hvor han virkelig kom ned og rev til. Og det er jo det, der gør Esben og Niels så svære at spille mod, det er, at de er så ubehagelige at loppe, fordi der kan komme power i luften fra begge sider.
Det er to eksplosive konstellationer, vi har i spil i dag her. Åh, han får badet på Søgaard. Wow. Så atletisk, den her mand. God start på kampen her. Ej, det er så altså godt i dag, Ockels. Der kommer en single her, han kan ikke blokke den, Ockels. Fremragende start på kampen for Niels. Ja, der er fuld fart på. Så jeg ved ikke, nu har jeg ikke været i studiet de sidste par timer, så jeg ved ikke, hvordan status er på konkurrencer og spørgsmål og ting og sager. Jamen altså, vi har de samme konkurrencer, som vi hele tiden har haft. Ja. Dagens bedste spørgsmål får 3 måneders forbrug af State. Og derudover, så det er både fra i går og i dag, ikke? Har vi fundet vinder fra i går? Jeg har ikke fundet vinder fra i går nu. Jeg kommer til at finde vinderne. Vi skal nok lægge det op i Danske Paddelentusiaster. I øvrigt har jeg fra sidste turnering stadigvæk en, som jeg har kåret som vinder, der stadig ikke har hentet sin... jeg ved ikke, jeg kan slet ikke huske, hvor mange State. Der er flere hundrede State, jeg har stået ude i Racket Club. Okay. Som han skal komme og hente. Ja. Men det skal selvfølgelig nok komme op i Danske Paddelentusiaster. Det korte efterfølgende. Men lige nu, der bliver vi nødt til at holde fokus på kampene, for der sker simpelthen for meget. Men kom endelig med nogle gode spørgsmål til os. Og der er også nogen, som jeg har klar til, når vi... Det er som om, vi starter ud med i løbet af dagen, så er der masser af spørgsmål og masser af snak, og så som det bliver mere og mere intenst inde på banen. Jeg kan huske i går, der kunne man jo næsten ikke tænke på andet, end hvor sindssygt drama vi havde på... Jeg kunne ikke tænke på andet. Både på kongerne, som overlever at være 2 breaks nede i tredje afgørende sæt mod Lilleøre og Galsgaard. 5-2. Helt sindssygt. Vinder de 5 partier i træk, og der er altså... Jeg var hjemme og se noget stream igen. For eksempel den, som de vinder på, den matchbold, det er altså også en golden point, hvor Niels Geijos smash lige præcis ryger ud over 4'eren. Der er altså fuld tænding på herinde ved siden af. Jeg tror, Mark Møller er godt og grundigt træt af de spanske medrejsende fans. Han får råbt sit eget. Alle! Jeg vil rigtig gerne have en score herfra. Jeg vil lige prøve at høre vind, som han kan på en eller anden måde. Ved du, hvad den står? Ja. Gør de det? Okay. Spanierne fører stort. Okay, vi får simpelthen at vide, at det virker til, at spanierne fører stort det ved siden af. Det ligner da, at Mark og Emil har første. De har glemt at skifte. 3-2 i anden. On serve. Og spanierne har første. Okay. Så holder altså fast her. Richard og Boll. Det bliver så spændende at se, om Mark og Emil kan genfinde den her... Det her stride i deres spil. Og de spanske, der er ikke nogen tvivl om, der skal meget til. Det er 2 rigtig, rigtig stærke spillere. Richard og Boll. Vi har også 4 rigtig stærke spillere inde på den her bane her. Han træder frem til Chris Budag. Lidt af det der dynamik fra Niels. Det ser helt anderledes ud i dag. Meget mere energi i spillet. Ja, han var en skygge af sig selv i perioden i går, indtil han egentlig til sidst vælger at steppe op og tage ansvar. Det betyder altså, at vi er på 2 breakbolde mere til Niels og Esben. Tæt på at gøre rent bord de 3 første partier her. En flyvende start, de har fået sig af kongerne. De gør min forudsigelse til skamme. Til videre i hvert fald. God tur for Niels her. Jeg synes, Søgaard spiller meget passivt. Esben ser god ud i dag, synes jeg. Ja, Søgaard ser, det synes jeg også, en lille smule passivt ud. Han ser lidt mærket ud af situationen. Ja, en lille smule på det var, bagfoden her. 3-4 bløde, forsigtige volleys i træk. Nå, vi får vidt her. Mega fedt med kommentator. I gør det lige 10 gange bedre. Jamen, tusind tak. Mit spørgsmål går især til dig, Daniel. Er Oscar Sepper langt fra hans topniveau? Har ikke set ham i denne turnering, men hvis man tænker tilbage på hans sejr med Richard i paddleboxen og deres første DPF 1000, hvor langt er han så fra det niveau? Jeg snakkede faktisk med Oscar i går, jeg kørte Oscar hjem, og jeg sagde også til ham, at det virkede på mig, som om han manglede det allersidste. Jeg ved, han har sovet rigtig dårligt. Han har spillet en holdkamp dagen inden, spillet 2 kampe sent. Og jeg synes, han virker som om, han sagde også selv, at hans ben var en lille smule trætte, og han manglede det her, den her sidste, vi snakker også om det samme, det her med, at han kom igennem på hans vibro, så han var afslappet. Der kom lidt for meget rebound, han lavede nogle volleyfejl, han ikke plejer at lave. Så jeg vil vurdere, at han er på en 80-90% af hans normale topniveau. Og det er altså bare ikke nok, så sagde han derudover også, at det her med at spille over for Paul Rey, han havde et sindssygt tryk i hans forhåndsvolleys. Ja. Og han endte med at være en lille smule bange for at spille kryds med ham. Derfor spillede han mere straight mod Richard. Hvilket blev en lille smule unaturligt til tider, fordi han fokuserede for meget på det. Men der skal Oscar jo altså være modig nok til at steppe op og udfordre.
og turde tage den krydsduel med Paul. Altså, mega god, men det er jo sådan en som Oscar, han skal kunne måle sig med, og skal kunne bide skære med. Jeg oplevede ikke, at han ikke rigtig kunne få det ud, om han reelt er på mindre end 100%, det ved jeg ikke. Men hans spil i går var i hvert fald ikke til noget, der ligner 100%. Jeg synes, at... Altså, jeg tror måske også, det bare var i går, han ikke var på 100%, fordi han havde haft de her kampe dagen inden. Jeg havde set, at han går med den her Whoop, som tracker hans søvn. Mm. Han plejer at få en fantastisk søvn. Han har fået en skrækkelig søvn til i går. Så ikke i løbet af dagen måske få en ekstra lur? Og... Sådan er det, og igen, jeg vil også mene... Det er synd for Søgaard, han ikke lige får den i spil her. Godt kom ud af Ockels ellers. Jeg vil måske også mene, at det sidste, han mangler for at være helt på 100%, det tror jeg egentlig nærmest, han er fysisk. Det er det her med at få det her konkurrence tilbage. Det her med at konkurrere igen. Altså at være 100% der også. Men har han ikke spillet? Han har spillet en 6-8 turneringer. Det er bare ikke gået så godt. Nej, altså, det er rigtigt. Det er det, jeg mener. Det her med, ligesom når du genfinder det her momentum, når det hele begynder at flasse din vej, og du føler, at det hele kan lykkes, og at du spiller så godt, som han gjorde i foråret. Det er lige det sidste, han mangler, tror jeg. Jeg vil altså rigtig, rigtig gerne have en opdatering for, hvad den står herinde ved siden af. Jeg tror, det ser ud som om, at Mark og Emil er foran i andet set. Men jeg ved det, der, det er vintage, Niels. En sav i midten, der dør, som lige præcis skal grave over. Den kommer over nethøjde, og så kommer han bare helt tæt til nettet med et bid og i sin baghåndsvolley. Nu roser jeg det her Niels Skarjoplik så ofte, og det han sendte ud til mig nu her. Da han lige gik tilbage her. Wow. For der er Niels i øjenkontakt. Jeg prøver ofte. Men det er som om, man ikke rigtig kan få øjenkontakt med ham i de her situationer. Man kan bare se, at han har bare de her fuldstændig vrede og fokuserede øjne. Og de har været virkelig, virkelig fokuserede indtil videre. De har nærmest ikke tabt en bold. 0-4. Ockels saver for... Om Ockels og Søgaard, de mangler lidt coaching-magi. Lidt Finsen hissighed på sidelinjen. Hvor er Rasmus Finsen egentlig henne? Det er sjovt, han ikke er her. Det er første gang, vi ikke har set ham til en af de her store turneringer. Jeg har faktisk talt med ham på gang i løbet af weekenden, men jeg ved ikke, hvorfor han ikke er her. Okay, det er meget frækt spiller Søgaard. Det må man sige. Fin finesse her. Og kommer også slam dunk. Slam dunk! Det var slam dunk. Der var den der. Og der er altså ikke nogen tvivl om, at... Vi vil selvfølgelig gerne se, hvis Niels og Esma hopler på den her måde, så vil det være spændende at se dem potentielt set, både mod Mark og Emil, men altså også mod det her spanske superpar, som der er kommet op til den her turnering. Ja, så Niels og Esben mod Mark og Emil, det er jo efterhånden blevet den klassiske finale. Ja, jeg kaldte det lidt for Sampras imod Agassi i sådan tennis, at Sampras har vundet de fleste, har lidt overtaget, men Agassi med hans fremragende defensiv, som jo er Mark og Emil, har stadigvæk altid en chance. Det er altid en match, man gerne vil se. Ja. Det plejer at være garanti for en god kamp. God samling. Ockels og Søgaard på tapetet. Vigtigt at komme på tavlen her. Ikke at komme ud til med et triple break. Nu har du snakket meget om den triple crown. Ja. Det er forfærdeligt for dem at få et triple break imod sig. Skud ud til alle i Odense, der sidder lige nu og hæpper på de lokale helte. Der bliver bare sagt, Viva España, Luigi og Usama. Jamen, dreng, fedt I ser med derhjemme. Hey, er der tiltag på vej for at inkludere dansk paddel i større internationale konkurrencer? Og så er det lidt mere teknisk spørgsmål. Hvordan bruges videoanalyse til at forbedre spillernes teknik og deres strategi i dansk paddel? Det første, så er der en slange, en viberslange. Det første del af spørgsmålet kan jeg svare på hurtigt. Dansk Paddelforbund har søgt om at få 4 FIP RISE-turneringer til næste år. Det er internationale. Ja, tak. Internationale. Tak for hjælpen, Marie-Louise. Ja, tak for hjælpen. Det er internationale turneringer, som Danmark byder ind på, og er nogen, der giver point til den internationale rangliste. Så 4 gange i løbet af den kommende sæson, forhåbentlig, så frem til det lykkes, så får Danmark lov til at vise de her bedste spillere frem mod de bedste portugiser, hollænder, svensker. Det er noget, jeg har skubbet lidt på for, at det er kommet i land, og det har Dansk Paddelforbund grebet. Videoanalyse og spillernes teknik og strategi. Jeg ved, at de fleste træninger bliver filmet på Matchai TV, og at de bliver kigget igennem efterfølgende.
både træningssekvenser, men i virkeligheden også spilsekvenser, taktiske sekvenser, samarbejdssekvenser, og der bliver lavet noget analyse på det. Ja. Så hvis du spiller i et center med Match TV, så tænd endelig for kameraet og sæt dig ned og kig nogle situationer igennem. Man lærer utrolig meget af at se sig selv spille. Og den her, den tror jeg altså ikke, han behøver at kigge igennem Esben for at finde ud af, at det var fuldstændig fremragende som altid. Den klassiske planer for ham. Ja. Betyder altså, at vi er på F15 her. 4-1 til kongen af dansk paddel, Niels og Esben. Søger Ockels. Øj, det er altså godt trådt frem af Ockels her. Den her og det er lidt store frame. Ja, det er lidt deres strategi. For diffen vil de gerne have hurtigt Ockels frem. For offen vil de faktisk gerne have Ockels til at falde lidt. Ja. Det slag der. Ja. Det er godt spillet af Bedemanden. Jeg synes godt nok, han ser meget mere ready ud i dag. Det ved ikke, om han har været hjemme med en varmepude på den ømme lænd. Det er en anden udgave af Bedemanden, det er helt sikkert. Det er dejligt at se. Det er altså, jeg sidder allerede nu og drømmer omkring Niels Esben i Hopla mod Richard Manchon og Paul Rey. Det ser ud som om Paul Rey og Richard, de er rigtig godt kørende ind ved siden af. Det er spændende at se, om de kan gøre arbejdet færdigt. Jeg tror altså simpelthen, at jeg tror, den står 1-0 til Paul og Richard og 4-3. Så jeg tror, de break up i anden sæt. Ja. Kommer Planon her igen. Søgaard læser den fint. Ja. Det er en god bevægelse for Søgaard her. Ja. Begynder at finde sit fodfæste i den her kamp her. Nu skal vi lige holde styr på scoren her. Jeg tror, at og Emil, kan vi lige se ud af øjenkrogen, løber en smash op for bold, banker den ud over fireren. Tænding på over ved siden af, det er svært at holde fokus her. Kommer den her. Den skal ud, Ockels. Slam dunk, Ockels. Og det er altså også en slam dunk. Det kan godt være, at vi normalt siger, at det skal være ud over fireren, men den her måde, han løber den ud på, og så bare banker den ud. Jeg ved ikke helt med Søgaard, tænker jeg. Jeg synes, han ser lidt mærket ud. Sker der noget med ham her? Betyder det faktisk, tror jeg, at to breakball og Ockels, jeg når tror, de har breaket, ja. De har taget det første break tilbage her. Ja. Så er vi altså pludselig kun på 2-4. Stadig et break til kongerne. De begynder at blive breaket lidt oftere, end de plejer, synes jeg. Ockels tænkingel træder fint frem, aggressivt på nettet, men den får altså lige en tak for meget, går i sideglasset først. 0-15 her. Jeg får en besked fra Finsen om, at han ligger syg med influenza. Ja. God bedring, Rasmus. Ja, god bedring, Finsen. Men du kan være sikker på, at influenza leger, han sidder og følger med derhjemme. Bedemanden her. Du er ikke særlig god til at føre score, Kipster. Jeg skal have en erstatning til at føre score. Jeg skal have simpelthen en til at hjælpe mig. Hvem kan vi finde? Sofus? Sidder for score. Du tager lige en 20 minutters chance her, Sofus. Så sidder du lige og hygger med Danny og jeg. Kom. Så får du en date. Ja, ja. Også det. Hvad er posten? Er det sådan noget 10 minutters posten? Ja, du har til 3-3 anden sæt. I går var vi jo så enormt privilegerede at have Andreas inden som assistent til at føre score hele dagen. Han tog simpelthen alle kampene. Ja, han tog en tørn. Det gør de altså også her. 15-30. Ja. Ja, bare plus 1. Ja. 15-30. Lille mini-break mulighed her til Niels og Esben igen for at tage double-breaket tilbage. Jeg har simpelthen igen her svært ved at holde fokus. Det her med, der foregår så meget god paddle rundt omkring mig. Jeg har også lyst til at holder mange bolde straight ned på Niels i defensiven her. Han holder mange bolde straight, og han holder mange bolde straight uden egentlig at prøve at give rebound. Altså uden egentlig at få ret meget tryk eller bid i. Ja. Han står egentlig bare og blokker den. Det er en interessant strategi. Sådan! Jeg bliver simpelthen nødt til lige at finde ud af, hvad den står inde ved siden af. Wow. Jeg lige så tilbage.
Mark og Emil har lige puttet tilbage inde ved siden af. Der står altså 4-4 i andet sæt. Sindssygt kamp, vi også er gang i her. Og Nils og Esben, der til gengæld også er ved at bryde endnu en gang her. 30-40, to breakbold. Det er meget altså, urytmisk kamp. Ja. Søgaard, i forhold til hvor fuldstændig fabelagtig han var i går, så har han været lige så tilpas out of character i dag. Ja. Han ligner også, at han er lige ved at økse et bat noget. Ja, som man siger, højt at flyve, dybt at falde. Ja. Omvendt set så vi Julia Simone gå ud og tabe første sæt 6-2, og de fik det fuldstændig vendt. Ja. Så det bliver spændende at se, om Ockels og Søgaard, de kan få gjort det samme her. Ja. De har desværre for deres vedkommende ikke nogen coach med i dag i form af Rasmus Finsen. De har jo ikke dig, for du sidder heroppe ved mig. Men de skal finde et eller andet i hvert fald. Det skal til at være. Første sæt er ved at løbe ud af hænderne på dem. Ja. Der bliver spurgt her, hvor meget bedre er man, når man spiller DPF 1000 frem for DPF 100? Er det som Barcelona mod Silkeborg, eller vil det være passende med en anden sammenligning? Jamen, jeg tror simpelthen, du skal endnu længere væk. Altså, en DPF 1000 til en DPF 100, det er klasser af forskel. Ja, jeg synes ikke. Altså, der er ikke nogen, der spiller DPF 100, som... Jeg vil sige, de bedste i DPF 100, hvis du vinder, lad os sige, der er nogen, et par, der vinder 3 DPF 100 træk, så kunne de godt vinde en første runde kamp med den helt rigtige lodtrækning i en DPF 1000. Altså, vi kan jo se, at Reiko, han har vundet 12 DPF 200 i år, og han har fået... Han har også spillet 800. Gevaldige. Nej, det tror jeg faktisk ikke. Han har vundet de fleste af dem, og han har fået gevaldige stryg i første runde hver eneste gang i DPF. Men der er lodtrækning har måske også været uheldig. Der er nogle par, som Reiko og Dansk kan slå. Altså, det er der. Klart. Men det er jo par af samme kaliber, som primært gør sig i de her 200 turneringer. Så ja, jeg vil sige, at jeg synes, der er et relativt stort spænd. I hvert fald, fordi vi har den her elite i DPF 1000. Dem, som har chance for at vinde, de er meget, meget langt foran de normale par, der vinder en DPF 100. De her par, der spiller herinde, de... Men det er klart, der er nogle par, som min egen kammerat Nikolaj Lyng, han spiller mange turneringer, han synes, det er hyggeligt. Han er også med i bunden af de her 1000. Han får nogle gevaldige stryg, selvfølgelig. Det er klart, der er ikke så stor forskel, men dem, som er med i toppen... Nå, men Lyng vinder også første rundkampe. Han vandt første runde i Kolding. Nej. Jo, han gjorde. Nej, han jo, tabte. Jeg mødte ham i 300. Ja, jeg mødte ham i 300, ja. Og der tabte han også. Og han fik også gevaldig stryg mod dig. Ja. Så, så you prove my point. Ja, om jeg lige kan sammenligne, om det er Silkeborg eller Barcelona, det, men der er i hvert fald... Der er stor forskel. Ja, der er noget vej, det er der. Den her, jeg synes... Han er altså god til at komme ud af buret, Ockels. Det er en stor mand, der på en eller anden måde får snedet sig ud af... Jeg tror, han kan komme ud under den port der. Han skal næsten dukke sig. Ja. Er den ikke kun 2 meter høj, sådan en udløb? Nej, den er 2,20, tror jeg. Så har han lige... Han skal ikke hoppe på vej ud i hvert fald. Han har lige 8-9 centimeter, han kan snige sig ud under. Har vi nogensinde fundet ud af, hvor høj han rent faktisk er? Hvad han siger? Han siger, han er 2,1. Jamen, han er ikke 2,1 jo. Ja, jeg tror, han er højere. Ja. Jeg tror, jeg er overbevist om, at man højere. Mindst 2,5. Ja. Jeg tror, det er ligesom nogle piger, som er rigtig høje. De siger altid, at de er lavere, end de er. Jeg tror, det er det samme med Ockels. Han siger, at jeg har kun 2,9. Jeg synes, at det er oversejt. Jeg gad da godt være 2 meter høj. Jeg er meget enig. Specielt, hvis man kan bevæge sig på den måde, som Ockels kan. Man får lov til at være sådan en atlet der. Godt trådt frem af Ockels her. Ligger har vi den igen. Ockels frem og kom hurtigt frem og fylde på nettet. Stor rækkevidde. Svær for den forbi. Frustrationer for Niels. Ja, som han bliver quoted for at sige i Mark Møllers podcast. Hvor er det grimt? Var det ikke Oscar, der quoted ham? Det var Oscar faktisk, jo. Niels Skyo! Det er så ikke grimt. Det er bestemt ikke grimt. Som om, at folk er mere opmærksom på den anden bane, den der fortjener ellers noget af en klapsalve. Sikke en... Jeg tror, den er...
han spiller godt. Paul Ray, han kigger nu ud over træerne igen her. Han ser sulten ud. Han kan godt lide den her store scene med masser af publikum. Men altså, Niels og Esben nede med to breakbolde her. Bedemanden her. Uden chance. De kæmper sig tilbage i det her parti her. Så har vi altså F40 lige pludselig. Sætbold. Ja. Og breakbold. Golden point. Kært barn har mange navne. Bedemanden ser crisp ud i dag. Han bevæger sig langt bedre, end han gjorde i går. Godt slået bedemanden. Fint kommer tilbage. Søgaard, men den er en lille smule lang. Første sæt til kongerne. Dansk paddle. Ganske overbevisende. Kan vi få en update fra den anden herre semifinale? Vi skal forsøge at gøre vores bedste. Indtil videre kan vi i hvert fald sige, at Richard Manchon og Paul Ray, de har vundet første sæt. Og det er meget tæt her i anden sæt. Ud fra de spanske jubelråb, der kommer, så virker det som om, de faktisk er ved at vinde kampen. Så Mark og Emil, de scrambler alt, hvad de kan for at... De holder sig fast her. Mikkel, hvad står den? Wow, den står altså 5-5 ind ved siden af. 5-5 i anden sæt og første sæt til spanierne. Ja, vi er on serve her. 15-0 til Mark og Emil. Kæmpe kamp hver gang ind ved siden af her. I kan jo følge den, der skulle gerne være startet en kamp, eller en stream på bane 2. Der bliver spurgt fra Miki her, om en Søgaards skade er brudt op igen. Jeg ved det ikke. Jeg synes, han ser... Ja, det kunne måske godt se sådan ud. Han ligger faktisk derovre lige nu på sidelinjen, Søgaard. Jeg synes også, han ser ud, som om han tog sig lidt til... for et par partier siden. Ser ikke godt ud for Søgaard. Ja, det var egentlig Esben, vi var bekymret for inden kampen. Ja. Esben, som Bedemanden har set meget, meget... altså, super fresh ud. Ja, det må vi godt nok sige. I forhold til videoanalyse, hvor langt er vi med AI-tiltag, som kan lave basic analyser af slag, fejl, ITC? Ved der findes flere af disse softwares i tennis? Der er flere ting i gang. Det mest aktuelle, som jeg kender til, det er det her program, der hedder Clutch, som har lavet et AI-værktøj til badminton, som fungerer rigtig godt. Og så vidt jeg ved nu, er i gang med at udvikle til tennis og paddle, og har vist noget, hvor de fortæller, at 95% af deres kodebase fra paddle, eller fra badminton, kan bruges til, til paddle. Og det er jo bare machine learning, hvor at, for desto mere data og video den får, desto klogere bliver den. Ja, tak. Og jeg tror på, at fuldt integreret videoanalyse, teknisk analyse til paddle er stadigvæk et lille stykke væk, men vi er ikke 3 år væk. Vi er det er noget, der bliver introduceret og bliver mainstream ganske snart. Og vi kan altså se her, at Mark og Emil, de holder fast, tvinger Paul og Richard til at gå ud og hold deres serv, der 6-5 ind i den anden semifinale. Andet sæt. Slam dunket her. God power for Ogles. Bag på egen side. Kommer altså til at hvile på Ogles utrolig brede skuldre, hvis de skal have en chance i den her kamp nu, når Søgaard har nogle af de her skadesproblemer. Vi er så ked af at se for Søgaard. Han var så meget i hopla i går. Vist, hvor god han var, når han er 100%. Godt lop af Bedemanden her. Bedemanden har set rigtig god ud i dag. Han har taget len med. Han ser hjemme ud. Ja. Han ser hjemme ud i Søgaard. Ja. Det er helt forfærdeligt. Ja, jeg tror, det er tæt på at være game over det her. Du kommer ikke til at slå Niels og Esben, hvis ikke du er 100%. Nej, det er meget, meget, meget trist at se. Jeg tror, det er en god retur her. Ogles giver thumbs up. Så er vi altså på 15.30. Allerede en lille mini-break-mulighed til kongerne igen her. Starten af anden sæt. Får han altså noget power med her, men Bedemanden fint op. Den sidder med et... Der er slet ikke noget tænding og gnist og gejst. Det er som om, at Søgaard og Ogles, de godt er... Ja,
Søgaard ser helt hæmmet ud her. Han kan slet ikke slå baghåndsvolley. Jeg tror, det er tæt på, at de kommer til at trække sig her snart. Det er synd at se for Søgaard. Han har været... Ej. Jeg ved, hvor hårdt han har kæmpet for at være helt på toppen af dansk paddel. Han fortjener altså, om ikke andet i hvert fald kunne spille en semifinale på 100%. Og viser det. Og viser det i perioder. Viser i perioder... Desværre er det lidt enkeltstående performances, fantastiske enkeltstående performances, der kommer fra Søgaard. Jeg ved ikke, om han fortsætter at spille kampen færdig. Nej. Det ser ikke godt ud. Utroligt nok for Ockels fighter sig til, at det alligevel står af 40 her. Ja. Den her store fynske majetærsker på 2,8 meter. Søgaard her øjensynlig frustreret. Ja. Der bliver altså brudt igen her. Mark og Emilien ved siden af. Det er, man kan nærmest mærke spændingen herfra. Ikke på centerkort, desværre. Nej. Det er meget antiklimatisk. Spørgsmålet er, om vi skal skifte over, Kipster? Om vi lige skal køre kampen færdig her på centerkort. Vi har muligheden for at skifte kamera. Jeg tænker, hvis de går i tredje, og det fortsætter sådan der, at Søgaard, han ligner en, der ikke går på banen igen. Vi ser ham nede, sidde nede i hjørnet. Ja. Han ligner en, der ikke skal spille mere paddle, desværre. Det gør han godt nok, ja. Det er til gengæld Mark og Emil ligger nogen, der rigtig gerne vil fortsætte med at spille noget mere paddle. Fremragende volley her fra Paul Rey. Masser af tænding på for de spanske fans, der sidder bagved. Sidder og kigger ned på Søgaard. Det virker... Han tager en injury timeout nu, lyder det som om. Jeg synes Emil får ikke gjort nok ved sin overhead her. Tror jeg altså betyder, at vi må være ude i en tiebreak nu herinde ved siden af. 6-6. Så lad os skifte Søgaard. Der er i hvert fald lige injury timeout på centerkort her. Søgaard, han... det virker ikke som om det er bevægelsen, han løber rundt. Det er som om han pegede på maven eller noget vejrtrækning. Han havde det dårligt. Vi ryger simpelthen over og ser tiebreak fra Mark og Emil imod Richard og Paul Rey. Og de tager altså første stik igen i tiebreak. Endnu en gang er de i tiebreak, ligesom de var i går. To gange mod Oscar Sepper og Alex Lockland, hvor de tog det længste strå begge gange. Så tager første stik her 1-0. Richard saver. Og det er altså ikke det korrekte scoreboard, vi viser op i hjørnet lige nu. Skal vi beklage. Mark Møller! Wow! Træder chefen af sig karakter her. 1-1. Meget vigtig bold her. Godt lopper Mark. Og en baratterfejl fra Richard Machon. Begynder at se en lille smule nervøs ud. Tog et til Mark og Emil efter hvad? Nede med et lille mini-break i tiebreaken, så er det altså dem, der er op med et mini-break her. 2-1. Og jeg tror, at det kommer til at være Richard Manchon, der bliver bombarderet i den her tiebreak. Fra start til slut. Og den igen her. Kommer Mark i spil her. Gode lobs her. Rykker fint frem de spanske. Og igen her Mark og Emil. Står altså lige pludselig nu 3-1 til Mark og Emil i den her tiebreak. Vi vil gerne se den her kamp komme i tredje sæt. Og den er lang her. En ekstremt spændende kamp, vi har gang i inde ved siden af her. Pludselig er det altså 1-4. Paul Rey bliver tvunget til at gå ud og save. Perfekt her. De skal have en chance for at vinde den her tiebreak. Det er til gengæld... Gør han lige netop her. 2-4. God 1-2 punch. God save for Richard. Undskyld, god save for Paul. Og Richard rykker helt frem. God tung forhåndsvolley. Hvis du kigger lidt på kropsbordet anden, så virker det også som om, der er lidt mellem Mark og Richard. Klart. Mark, som er træner for både Alex og for Oscar. Og Mark nævnte godt i går, at han synes, at attituden undervejs i kampen ikke var noget, han var så stor fan af.
Og det kan man så sige, hvad man ved om eller ej, men det er jo klart, at det er hans to venner, som er blevet slået af Richard. Ja, det er jeg slet, slet ikke enig i. Jeg synes ikke, at Richards attitude fejler noget. Jeg synes, der blev givet og taget i begge ender. Sådan er det, når man har en grudge match, så ja, jeg synes klart. Ikke, der var noget at... Men omvendt set, som the big brother he is, så skal han jo selvfølgelig ind og forsvare lillebrors ære. 4-2 her. Stadigvæk mini-break til Mark og Emil, og endnu en fejl for Richard her. Skal han altså vise den her mentale styrke, han havde i går mod Oscar og Alex? Det synes jeg ofte har været ham, der har været problemet i Oscar og hans konstellation, at der var lidt fejl for ham på de helt afgørende tidspunkter. Kommer der en her også. 5-2 Mark saver. Og den er også lang for Richard her. Endnu en fejl for ham. Og så begynder de altså at komme tilbage i kampen her. Det så ud som om, det var ved at være over. De var nede med breaket i andet sæt. Der var fuld gang i den spanske fanfare. Nu er det altså 6-2. 4 sætbolde til Mark og Emil. Søgaard og Ockels er tilbage på banen, kan jeg fortælle på centerkort. Ja. Men der er ikke meget energi at spore i de fynske drenge. Og det er et fremragende bagholds volley. Vildt spiller Mark og Emil. Noget at komme back, de har gang i her. Skal vi altså have et skilsende tredje sæt for hvem, der skal med al sandsynlighed møde Niels og Esben i... Der er ikke nogen tvivl om, at Mark han prøver at køre et meget mentalt game på Richard lige nu. Ja, og det er også der, hvor han klart er den stærkeste af de to. Absolut. Det er elitesport. Det er elitesport, så det der er absolut en del af spillet. En god backwall boost for Søgaard ind på modsatte bane her. Skal vi kipste, hvad skal vi gøre? Skal vi skifte helt over med score til Mark og Emil-kampen? Eller skal vi... Ja, det gør vi. Skal vi gøre det? Ja, det gør vi. Den er simpelthen for interessant til vi... Det bliver nok den største underholdning, vi kommer til at få der. Ja, og hvis Ockels og Søgaard mod forventning skulle komme tilbage her efter Søgaards skadeproblemer, så skal vi selvfølgelig nok vise tredje sæt her. Også... Jeg håber, I følger med derhjemme. Jeg håber, I føler jer underholdt. Lige nu der har vi altså Paul Rey, som har været, han har vundet nogle kampe i World Padel Tour-kvalifikation. Han har været top 20 i Catalonien. Han spiller sammen med Ricard Manchon, der til hverdag jeg træner her. Er Oscar Seppers tidligere makker, spiller mod kronprinserne af dansk padel Emil Domela Hansen og Mark Møller. De er lige kommet i tredje sæt. Det har været så tæt. Jeg tror, Ricard og Paul vinder første sæt med et break. De har også breaket andet sæt. Mark og Emil kommer tilbage, vinder den her tiebreak. Der er fuld tænding på herinde. Godt fornemme, at selvom det er bane 2 og ikke center court, så er det altså her, hvor fansene de kigger over for alvor. Hvornår spilles finalen i dag? Jamen, damefinalen den spilles umiddelbart efter de her kampe her. Så om en times tid cirka. Og herrefinalen er tidsat til omkring kl. 17. Så don't go anywhere. Make sure you are... Ja, om du lytter med eller ser med. Eller kommer ud og ser det i Tostrup endnu bedre. Jeg tror faktisk, det er forkert, hvad jeg siger. Jeg tror faktisk ikke, at finalen er sat til kl. 17. Jeg tror faktisk, at finalen er sat til omkring kl. 16. Så, men det afhænger lidt af, hvordan... Damernes finale er 14.30. Damernes finale er 14.30, og efter den kamp, afhængig af, hvor langt den bliver, så får vi selvfølgelig herrerne på banen til finalen. Så omkring kl. 16. Nå, kipster. Skal vi altså holde fokus her? Tungen lige i munden. Hvad? Det er også det, vi har gjort. Det er også derfor, jeg står og... Ja. Matchai TV. Ja. Så tak. Og hvad går der gennem hovedet på Richard Manchon nu, efter at have spillet en lidt dårlig tiebreak her, skal han altså ud nu i det her tredje sæt mod Mark og Emil. Mark, som vi ved, er meget, meget stærk mentalt. Det er krydsduel, han skal ud og kæmpe med sit liv for at komme i den her Carlsberg Nordic Series Finals finale. Hvad der sandsynligvis bliver kongen af dansk paddel, Niels og Esben.
ikke nogen tvivl om, at Mark og Emil gerne vil have revanche fra den sidste DPF 1000 i Kolding, hvor de altså taber mod selv samme Niels og Esben i finalen. Richard Machon saver her. 0-0 tredje sæt. Igen et godt lop af Mark her. Mark Møller viser klassen igen her. 15-0 her til Mark og Emil, tager første stik her i tredje sæt. Og igen Mark Møller her viser klassen. Det betyder altså, at vi er på 0-30 her. Lille mini-break-mulighed til Mark og Emil fra starten af det her. Tredje sæt. Og så bliver der altså råbt tilbage fra Paul Rey her. Nu har Mark lige stået og råbt Allé. Så bliver der altså råbt Varmos den anden vej. 15-30. Meget, meget vigtig bold for Paul og Richard at vinde. Mark og Emil tager sig klog tid her. Styrer tempoet i kampen. Både på og uden for banen. Emil, der er kommet i noget af en krydsduel med Paul Rey. Emil, Danmarks bedste forsvar måske. Mod noget af det vildeste offensiv, vi har set på dansk grund. Stemt, at Emils defensiv og hans benarbejde, hans tvivl. Paul her, den får simpelthen for meget her. De står så godt imod. Wow. Fik lige så en lille side-info fra ude i marken, at Søgaard var i hans injury time ude og kaste op på toilettet. Han er tydeligvis mærket, og vil sige, energien den er efterhånden gået af den der centerkortkamp nu, og alt fokus ligger nu på bane 2. Og Richard skal fokusere her, fordi de har... Kommer han altså frem og når her, Mark? Fans kan egentlig gøre noget her. Der er stadigvæk to breakbolde tilbage. 30-40. En velspillet bold ud i hegnet. Mark Norden som det første, men kan altså ikke få op her. Nummer to bold er Paul Rey. Masser af kvalitet i den her forhåndsvolley, som Oscar Sepp også fortalte, at han ville have mareridt om. Så meget kvalitet for Paul. Kommer altså til at være krydsduel med Mark og Richard, der sandsynligvis skal afgøre den her kamp. Ikke nogen tvivl om, at det er den, de vil spille i dag. Fin rullo Emil her. Spiller Mark her. De holder trykket på ball. Richard kommer i spil her. En god bold, vi har gang i her. Det er også en breakbold. Det er en meget, meget vigtig bold. Første parti og tredje sæt her. Helt lige kamp. Mark igen her. Læser den godt, men Richard giver den for meget. Det betyder altså, at Mark og Emil, de tager altså simpelthen breaket. Momentum er skiftet. Wow. Noget af en kamp, vi har gang i her. Kipster. Jeg håber, I følger med derude. Jeg skal ikke sige noget om, hvordan Paul og Richard de, kender hinanden, men det virker klart som om, at Mark han, kører et meget hårdt mentalt game på Richard. Der er helt sikkert ligger en masse ting bag ved det der. Klart. Og der bliver lagt noget af tryk på mentalt. Der savner jeg måske, og jeg ved så igen, jeg ved ikke, hvordan de kender hinanden, men at Paul han... De er går rigtig gode venner. Deres venskab går mange år tilbage. Ja, de har faktisk arbejdet i Sverige sammen også. Ja. Men han går ind og slår slår en hånd om Richard, som tydeligvis er under et enormt tungt mentalt pres lige nu. Det er noget af en kamp, vi har gang i herinde. Det er altså et vildt comeback. Det var simpelthen med ryggen mod muren, Mark og Emil. Så ser vi altså endnu et slam dunk ud over her. Der er stadigvæk gang i kampen inde ved siden af. Der er stadigvæk lidt liv tilbage. Nej, det er der ikke. Søgaard, han er... Han er tjekket ud af den der, desværre. Nu skal de passe på, at de ikke tjekker ud af det her parti. Mark og Emil. Lige pludselig 0-30. De har lige fået breaket. De skal ud og consolidate her. Nu skal de altså holde fast her. Ja, så skal vi altså lige pludselig have anden saven i gang her for Mark. Rumskibslop for Richard. Ser lang ud for Paul. Det er den også. Dum fejl for Paul. For nem bold at lave en fejl på. Med mulighed for at gå op på 0-40. Se, at det... Jeg tror ikke, Søgaard er skadet. Jeg tror simpelthen, han har fået en eller anden madforgiftning eller andet. Mark, der bruger poweren her.
Og Kipster, mens du kigger væk, så... det gør du så faktisk ikke, kan jeg se, for du har opdateret scoren. Det betyder altså, at vi er på 15-40 her, så er vi pludselig på 3 breakbolde tilbage. Følger fuldt med, du. Og det er som om, at... Centerkort opmærksomheden, den er rykket på den her bane 2, der ligger lige om bagved. Ja. Ligesom i går, da vi så Nils og Esben være i gang med det her, og de breaker dem simpelthen direkte tilbage her. Wow. Momentum change her. Så er vi pludselig på 1-1. Den her vilde semifinale, vi har gang i inde på bane 2. Og nu skal Mark og Emil lige pludselig ud og genfinde deres momentum her. Den perfekte start på tredje sæt med det her direkte break. Bliver så simpelthen brudt tilbage nu. Så er vi tilbage på square 1-1. Bold skal ud af save nu her. Sjældent gang, at Emil han bliver fanget på sådan en fake smash her. Er så hurtig ellers. 15-0 her. Godt lob af Mark her. Masser af kvalitet. Baradaren fra Richard. Mark læser den fint. Chiquitaen frem. Emil kommer tilbage her. Baradaren igen fra Richard. Skruet mod hegnet. Mark læser den godt. Kvalitet i volleyen. Elegant ned i glasset, Richard. Bold kan angribe her. Godt tager frem Emil. Og han er simpelthen her. Det er alle vegne Paul lige nu. Spiller fuldstændig fremragende. Også på niveau over Richard. Kampafgørende. Her der alle vegne. 30-0 her. Igen giver de sig tid, Mark og Emil. Klog beslutning. Fin retur fra Mark. Tvinger Richard tilbage. Det er godt spillet af Mark her. Klogt lob. Og igen. Masser af kvalitet i lobbet fra Paul. Den holder lige præcis for Mark. Richard kommer fint tilbage her. Det er godt spillet af Emil her. Godt spillet af de danske drenge. Det betyder altså, at vi går på 30-15. Vigtig bold her. Sav på fejl på første sav fra Paul. Anden sav her. Ja, Mark elegant ned i glasset som altid. Jeg synes, det er et forkert momentumskift forkert retningsskift for Mark her. Jeg synes, han skal holde trykket på Richard. Det er noget af det mest intense, jeg har set i en krydsduel i forhold til det mentale spil nogensinde i dansk paddel. Mellem Mark og Richard lige nu, der er helt klart ondt blod. Det synes jeg er tydeligt, at kan se. Wow, Paul. Han råber altså også Richard rigtig, rigtig fin gang her. Ja, Paul tager noget ansvar og kigger bolden ud. Så kan det godt være, at vi fik nævnt en masse forskellige spillere som den bedste kicksmash i Danmark. Nu er han ikke fra Danmark Ball, men har bestemt en af de vildeste kicksmash, vi nogensinde har set på den danske tur her. Hvis ikke du laver et perfekt kvalitetslop, så kigger han den simpelthen bare ud over med så meget spin. Nu spiller vi på en bane her uden out of court play. Svære. Og det må være til fordel for spanierne. Kæmpe, kæmpe fordel. Så dygtig som Emil er i out of court gamet. Ja. Og det er dygtig. Jo faktisk lidt ærgerligt nu, når vi så kigger på den her anden semifinale. Og så dygtig som Paul er til at slå den ud, er det jo selvfølgelig også en kæmpe fordel. Er der lidt energi derinde for drengene igen? Det er det, jeg siger. Jeg synes, at det virker som om, det ikke bare er over. Søgaard, en ægte fighter, der simpelthen kæmper videre, på trods af, at han er blevet til at gå ud og kaste op i en medical timeout. Jeg tror, de er on-serve i anden sæt. Altså 3-2 til kongerne af dansk paddle. Og første sæt. Men altså Søgaard server PT. Imponerende.
Ved du hvad? I stedet for, mens du finder et spørgsmål, så tror jeg faktisk, at nu sætter jeg lige gang i paddelmand-konkurrencen. Jeg har fundet, der er 30, der har svaret korrekt på de 10 spørgsmål. Ej, Ockels kæmper her. Ja, godt ellers. Der er 30, der svarer korrekt. Jeg har valgt 3 bonussvar, og du får lov til at vælge, hvilke af de 3 bonussvar, som du synes skal vinde battet for Nox. Okay. AT10 Nærbo. De 3 bonussvar. Jeg synes, den første den er meget sød, fra Trine Bassets søn. Bonus bedste oplevelse for sæsonen, da min mor vandt i KIF, har set alle afdelinger på stream eller i hallen. Med venlig hilsen, Victor Bassett. Ikke alle, der kan sige, at deres mor har vundet en afdeling af DPF 1000. Det er stærkt. Godt svar. Ja. M. Bøjer skriver, at komme ud og se DPF 1000 på paddleyard på baggrund af dine videoer og herefter begynde på paddle selv, er simpelthen blevet så grebet af det, og det er til at takke dine videoer for. Det er for meget ananas i kipsterjuicen, ja. Ja. Selvom at det er rigtigt. Og synes, den sidste er fra Jakob Pind. At se sin første DPF 1000 i Skjern og sidde der i 7 timer og bare se klassepaddle. Og virkelig få øjnene op for, hvor fantastisk paddle er. Og selv at gå i gang med at spille turneringer. Det er de 3 svar, der er... Det bliver svar nummer 3. For den er jeg simpelthen vild med, det her med at komme ud i hallen og samtidig blive grebet af dig selv. Begynde at spille noget turneringspaddle. Hold kæft, en bold vi har gang i inde ved siden af lige nu, Tinkel. Ej, hvor er det sindssygt forsvar her. Emil og Mark, de står fint imod. Jeg synes, de forsøger at køre Richard træt lige nu, men han står fint imod Richard. Og jeg ved, det er noget af det, Mark han har efterlyst i markerskabet med Oscar, at Richard trænede noget mere. Jeg ved, han har trænet meget op til den turnering. Det ser også ud, som om han har godt gang i benene i dag. Tillykke til Jakob Pind, hvis du følger med derude. Vi lovede lodtrækningen cirka... Her kipster, så imens at du Kåre vinder, så... Bider de altså fra sig her. Og pludselig er vi altså på 0-30 her. Efter at have startet sættet ud med et break, Mark og Emil, så er det pludselig Richard og Paul, der bider fra sig. 0-30 her. Ja, og Jakob Pind, som så sin første DPF 1000 i Skjern, live i hallen. Der var også masser af mennesker derude. Og vi sidder ligesom dig, Jakob, 7 timer og bare ser klassepaddle. Det er helt fantastisk. Og klassepaddle, det er der lige nu på bane 2. Fuld drama. De danske helte fra København. Han er godt nok vanvittig, ham Paul der. Han spiller fuldstændig outstanding. Betyder altså, at vi lige pludselig er på 4 breakbolde til Richard og Paul, efter at momentum skiftede Mark og Emils vej i slutningen af andet set. Og pludselig betød, at Mark og Emil var presset. Ja, sorry. Holder vi lige fokus her på kampen. Og det var den første breakbold her. Stadigvæk 3 muligheder til Richard og Paul. ...15-40 her. Emil saver, Richard modtager. God sav. Han er så komfortabel i glasset, Richard. Og det var nummer 2 her. Meget, meget vigtigt for Mark og Emil at holde fast her. Mon ikke, vi får et meget stort brøl og et dybt kig i øjnene. Og med et dybt kig i øjnene, så mener jeg ikke et kærligt kig i øjnene. Hvis Mark og Emil kan vende tilbage for den her. Jo, og ved du hvad, det tror jeg... Søgaard med en baghånds tap-out. Det tror jeg simpelthen, vi gør. Uanset hvem, der vinder den her bold, så kommer der til at blive råbt og skræget. Der er lidt liv på den anden bane, det må jeg bare lige sige. Det står altså 3-4 on serve. Altså Ockels og Søgaard fører 3-4. Og Søgaard har netop lige lavet en meget fin baghånds tap-out. Der er altså fuld drama. Jeg vil ønske, vi kunne give begge kampe live. Emil, der kommer med en ikke særlig god forhåndsvolleyfejl her på et meget, meget afgørende tidspunkt. Har også traditionelt altså, set været Emils svaghed klart, han til forhåndsvolley, som jeg ellers synes, han har fået arbejdet en del på. Ja, vi har rost ham meget for at få forbedret den en masse, men her sidder den altså ikke, som den skal. Altså, jeg må også bare sige, hvis Ockels og Søgaard kan komme tilbage fra, at Søgaard er ude og kaste op i en medical timeout, så er det jo, altså mod kongerne, det vil være det mest sensationelle, jeg nogensinde har set i en dansk battlekamp. Der bliver brokket over, at vi har valgt at skifte over på bane 2, fordi man ikke kan følge
kampen på CC, for der ikke er nogen anden stream i gang med det. Så spørgsmålet er, hvad vi skal gøre der, om vi bliver nødt til at skifte tilbage. Det er bare en vanvittig kamp, vi har gang i på bane 2. Det er jo ikke så meget personlig præference, det er mere det her med, at vi er i et tredje sæt. Ja, men jeg synes jo også, der er something to be said for, at Søgaard og Ockels faktisk er i gang med at æde sig ind i den her. Ja, det er rigtigt. Det er jo ret dramatisk. Ved du hvad, vi... Bedst som du sagde det, så... Jeg tror, vi skifter tilbage. Ja. Så der er 4-4. Det er... We got a game. Ja. Og så kan man jo følge med. Jeg tror, der er mange, der sidder derhjemme og... I kan følge med på stream. Der er en stream, der kører fra bane 2, så hvis I vil se Mark og Emil spille mod Richard og Paul, så kan I gøre det. Men det skal næsten snart til at være, hvis det er, fordi de er sgu tæt på at gøre det til 4-1 på nuværende tidspunkt. De har virkelig fået ændret momentum i kampen fuldstændig, Richard og Paul. Men det er jo godt ved at deltage i chatten, så kan man være med til at få medindflydelse på, hvad vi skal vise. Og jeg køber egentlig 100% argumentet om, at man gerne vil kunne følge med i begge kampe. Så vi ryger tilbage med Ockels og Søgaard, som står på A4. Fuld drama. Det må vi nok sige. Og der slår Esben simpelthen ved siden af bolden. Ja, sjældent vi ser det. Det er ikke bedemanden fra sin bedste side. Jeg tror, det er en golden point. Igen en god fake smash ind ved siden af Paul her. Det er en golden point for at breake til 5-3. Ja, helt vildt. Søgaard har været fuldstændig ude af kampen. Fysisk. Nu har de gjort det. Nej. De har breaket. Det var da det står 5-3. Ja. Det er jo helt sindssygt. Ja. Den her kamp var færdig. Ja. Niels ser bestemt heller ikke tilfreds ud. Kan vi godt 5-3 forstå? Til drengene fra Fyn. Sikke en turnaround. Og apropos turnarounds, det er godt nok også noget en turnaround, de har fået lavet inde ved siden af nu. De spanske drenge. Jeg tror, den står 4-1 nu. Hvis de kommer tilbage og vinder det her mod kongerne af dansk paddel, som aldrig taber. Søgaard, han lå ude på banen. Ja, og var faktisk nærmest i krampe. Han var faktisk... Den når han også. Når det hele nu, Søgaard. Crisp på nettet, Ockels. Og den skal Ockels over her hele banen. Han mistimer den. Oha. Stillingen er altså 5-3. Ja. Og vi var egentlig tjekket ud i den kamp. Vi troede, Søgaard var færdig. Ja. Jeg ved ikke lige, hvad der lige pludselig skete. Det var som om, det hjalp. Han måtte kaste op. Ja, da han altså kom ud med kom væk med det. Han har haft en eller anden... Tingel 0-15 her. Og lige pludselig 0-30. Eller hvad? Nej, det var en savefejl. Anden save her for Ockels. Men meget bevidst strategi for Søgaard egentlig at holde boldene kort ned mod Niels. Der får den for meget her til gengæld. Så bider de lige pludselig fra sig, Niels og Esben her. Vi er altså på 0-30 her. Han ser stadig ikke 100% på toppen. Det synes jeg heller ikke. Det synes jeg heller ikke. Man står sådan lidt og kigger og tænker, hvordan er det her sket? Men altså besvær i bevægelsesmønstret på en eller anden måde. Ja. Han ser 100% ud til Ockels. Men så må Ockels jo bare tage ansvar. Server en meget stor mand med en meget stor nettet, plano. Jeg håber altså godt nok til gengæld, at hvis... Jeg ved ikke om tilskuerne helt har forstået, hvad der er ved at ske derovre. At de er i gang med at tage den i tredje sæt. 15-30 her. Mini break mulighed. Søgaard, han er jo lidt uheldig med bounced i hegnet der. De holder en fint spil her, Ockels og... Helt vildt, de holder Esben. Den der i live der. Wow. Det er sindssygt kæmpet, Søgaard. De to bolde fra til den her tredje sæt. Ja. Ja, 30 her, de får kæmpet sig tilbage efter, ellers har været nede med 0-30. Kampen var færdig. Vi havde skrevet, vi havde dømt dem ud. Ja. Et vanvittigt drama, der er ved at udspille sig nede på centerkorten. Det må vi sige. Ockels fake smash. Bedemanden her. En baghåndsfejl for Søgaard. Det betyder altså, at i stedet for at være tæt på at lukke det her sæt her,
To så breakball er vi altså pludselig på, ja, to breakball til kongerne. Og vi ved, hvordan det ofte er gået før, når de, når de får de breakbolde. Vi har lige kort besøg i studiet af Gitte Haxen, der skal ind og spille finale i et øjeblik. Åh, der er en crisp her, Niels Gajo. Niels Gajo gør selvfølgelig det, det, han altid gør. Frem, tight på nettet. Den perfekte baghåndsvolley. Betyder altså, at vi er tilbage on serve her. 5-4, Kipster. Og jeg må altså også sige, at den måde, jeg har set Paul og Richard spille på, nu ser det ud, som om de får lukket det her set her. Uha. Så skal vi altså bruge nogen, der er 100%. Så hvis ikke Søgaard helt er 100%, så bliver det, så bliver det for nemt for de spanske drenge. De holder stadigvæk fast. De puster stadigvæk lidt liv ind i kampen. Mark og Emil, men de er altså nede 4-1 lige nu, tror jeg. Jeg kan simpelthen ikke forstå, hvordan, hvordan Richard kan sige, at ham Paul ikke var så god, og det ene og det andet. Han er jo fuldstændig outstanding spiller. Det er jo sådan en klassisk snak. Snak det lidt nedagtigt. Tag forventningspresset væk fra sig selv. Ja. Han er jo en glimrende spiller. Det må vi jo nok sige. Uden tvivl. Det er altså nu, de skal ud og break Richard, og Paul, det skal til at være der. Og så får vi givet ham en klassisk commentators curse. Han laver en fejl her. To uprovokerede. Ja. Det kan, kommentere, eller hvad hedder det, tilskuerne ud. Ikke se, fordi vi er stadigvæk på centerkort. Nej. Hvor stillingen altså er 5-4. Okkels og Søgaard har lige misset en chance for. Ja. Højst overraskende. Højst overraskende at save. Andet sæt hjem. Ja. Nu efter, er vi tilbage. Efter at Søgaard i starten sætter simpelthen måtte ud og kaste op, fordi han havde det så dårligt. Ja, vi nu lidt tager han injury timeout. Og simpelthen cruise control for Niels og Esben. Ja. Alligevel så får de simpelthen på en eller anden måde brudt deres save. Men nu er det altså bedemand, der saver her. I back on serve. Danmarks, 4-5. Danmarks bedste save, det er sådan helt klar. Den har Okkels, den der. Nej! Uha, den plejer han ellers at være så god til at komme ud og hente Okkels. Det er out of court play. For præcis for han meget. Han er derude. Han har fuldstændig styr på den. Men det er altså klassisk Esben og Niels mønster. Den store serv for Esben. Som bliver... Hvor han ikke batter på, det gør han ikke, Okkels. Jeg tror simpelthen, Mark og Emil tager et break tilbage her. Jeg kan se, Mark han går og smiler der. Puh, ja. Der bliver altså også under liv ind i den her kamp her. Så kan det altså godt være, at folk brokker sig over, vi skifter over på den kamp. Men det er også en vanvittig kamp, der er i gang på bane 2. Det er to ultra-dramatiske. Og, hvis jeg skal komme med en ændring til formatet af de her DPF Carlsberg Nordic kampe, så er det det her med, at jeg kunne simpelthen godt tænke mig, at herresemifinalerne simpelthen var på forskellige tidspunkter. Ja, problemet er pausetiden mellem, ja, jeg når finalen skal ligge så tæt jeg på. Jeg vil bare så gerne se dem begge to. Men jeg er enig. Åh, Niels Skajo her. Vintage Niels Skajo med den her plano i verdensklasse. Det er to, altså to forskellige semifinaler med hver sin historie. Stilling. Og det er stadigvæk 4-3 til Spanien, men Mark og Emil har altså brudt tilbage nu her. Vi er back on serve i centercourt-kampen også. Wow. Og apropos at være back on serve, der er vi altså også her. 5-5. Så Niels Skajo begynder at se rigtig crisp ud nu. Han har ikke tænkt sig at være på banen længere tid end højst nødvendigt. Oh, er den god, den der? Spillet af Søgaard. Den er god. Godt spillet af Søgaard her. Jeg synes ikke, han ser så let på to ud i dag, men han har stadigvæk de her hænder, der gør. Han har så meget kvalitet, at på trods af, at han måske ikke er helt 100%, kan han være med. Øj, hans bevægelse ser besværet ud, Søgaard, men han får den tilbage alligevel. De skifter side, Okkels med Bahravan. Super lob her. Ja, det er godt spillet af kongerne her. Af 15. On serve på bane 2, 4-3. Og on serve på centerkort. Ja, det er altså en højintens og lidt ond stemning på bane 2. Ja. Og en Søgaard på bane centerkort, som kæmper rigtig meget med kroppen. Ja. Og hvis vi skulle have skrevet scriptet til de her sæsonfinaler inden, så kunne det jo ikke have været meget bedre end det, vi har fået indtil videre. Det er simpelthen, vi er blevet beriget med så mange gode kampe. Så sent som den kamp, der var før det her, Julie og Simone, der i vilde tredje sæt laver et sindssygt opsæt på Mia og Maria. Mark og Emil, der er i tre sæt herinde ved siden af.
Huggles smasse blev blokket to gange. Godt være, der er out of court her, men det gider Sky jo har aldrig tænkt sig at lade den komme så langt. Åh, slam dunk! Så har vi ham! Emil, slam dunk, Huggles! Ja. Det betyder altså, at de holder fast her. Tvinger Niels og Esben til at gå ud og holde sav for at komme i en eventuel tiebreak. Jeg tror, vi er på F15 inde ved siden af her. 4-3. Mark og Emil, vi er tilbage on serve. Sindssygt drama, der udspiller sig derude. Jeg håber, I sidder derhjemme i stuerne eller ude i jeres paddelhal og følger med i et fabelagtigt dobbeltdrama. En helt vanvittig kamp, vi også er i gang med siden af over på den anden bane. De er on serve mod Emil Dumela og Mark Møller i tredje sæt. Emil spiller en sindssyg bold her. Wow. Det er godt nok svært at holde fokus her. Det er nogle helt outstanding kampe, vi har gang i her. Der er lidt af den her festivalstemning. Der er musik, der er gang i den, der er liv, der er mennesker. Alle er ude og følge med i, hvad der sker. Ej, hvor spiller han godt Emil Domela lige nu. Ja, han er i flow. Han får simpelthen alt over lige nu. Paul, han mister fodfæstet her. Det er noget helt vanvittigt paddel, der foregår ind på bane 2 lige nu. Mark og Emil har blevet nødt til at hæve deres topniveau for at kunne være med her. Vi tjekker ind på centerkorten igen her, og beklager, at vi simpelthen ikke tager rigtig imod spørgsmål nu. Der er simpelthen for meget drama og for meget gang i den. Skar jo frem her, dynamisk. Fantastiske storylines. Den slår. Og der bliver vi altså lidt hindret af det her, at der ikke er et kæmpe outercourt område, når Niels han slår med så meget spin. Han står der, Huggles. Han er... Ja. Spiller du turnering, Geo? Nej, det er du for at score. Jeg har fået centerkort. Vi har lige fået Geo Malmros i studiet. Modellen. Vi er altså på vej ud i en tiebreak i andet sæt her. En kamp, vi havde dømt færdig. Jeg synes stadigvæk ikke Søgaard. Jeg synes stadigvæk, det ligner, at Søgaard han er på... Han er på... 80% at best. Til gengæld ind ved siden af, så Richard Manchon og... Paul er tæt på at gøre det færdigt her. De går ud og bryder Emil Domelas sav. Bryder til 5-3? Ja, bryder til 5-3. Jamen, It ain't over till it's over, men de tager da steps imod at være rigtig, rigtig tæt på lige pludselig. Sky jo med masser af kvalitet i Vibron her. Så skal vi lige pludselig i tiebreak. Tiebreak om, hvem der skal... Det skal være et tredje sæt, eller om vi skal have kongerne tilbage i finalen, som vi har set så ofte før. Og Niels Skar jo med masser af kvalitet i smashen her. Tager første stik i tiebreaken. Skud ud til Geo Malmros for at føre score for os. Vi kan høre det spanske hæppekor i baggrunden. Konstant. Present. 0-3 her. Niels Skar er jo også present lige nu. Spiller rigtig, rigtig godt. Igen, vi er også på det afgørende tidspunkt i kampen. Det er nu, kampen skal afgøres. Forkert, hvad jeg siger. Det er kun 2-0. Bedemanden saver. Jeg tror, vi har 3 matchbold inde ved siden af Eurit. Spændt på at se, hvordan den bliver. Der bliver sagt tak for kampen derinde. Det har været intenst og grænsende til ondt. Og der, Paul Rey, han gør det færdigt. Kæmpe jubelscene. Der bliver sagt tak for kampen. Wow. Vild, Spanien vinder på bane 2.
i et svingende og meget dramatisk opgør. Ja. Og så er vi på 0-3 herinde. Søgaard saver for at holde Ockels og ham ind i kampen. Det altså, han må virkelig have det dårligt, Søgaard. Ja. Han står, og han er i... Står og spiller på centerkort i en DPF 2000, og det ligner bare, han... Jeg vil ikke sige, at han ikke har lyst til at være der, men han har det af helvedes det. Ja. Falder lidt fra hinanden her. 1-4. Han har virkelig svært ved at finde sig selv derinde. Helt klart break til... Men altså, det er jo, som han lige været ude at kaste op. Han har en anden virus i kroppen. Altså, jeg kan slet ikke forstå, hvordan han overhovedet kan spille med på det her niveau. Nej. Når han har det så dårligt. Det er da helt sindssygt. Kæmpe, kæmpe fighterhjerte, Søgaard. Det så vi også, da han havde krampe i finalen oppe i Skjern. Han blev ved med at kæmpe til det allersidste. Han er ikke typen, der ligger sig ned. Virkelig, virkelig, virkelig synd for Søgaard, at han skal være så tæt på igen og igen. Ja. Uden endelig at kunne få det store resultat. Kommer Planoen her. Det var jo meget tæt på i Skjern. De havde matchbold, og ja. De får ikke kompenseret matchbolden. Og 10 minutter senere, der ligger Søgaard i krampe i finalen ja. I DPF 1000 i Skjern. Ja. Her så hurtigt kan spiller, det gå. Spiller en fantastisk semifinale god mod Elholm og Laudrup. Og Søgaard spiller det er hans livs bedste paddle. Ja, vi har aldrig set ham spille bedre. Det var simpelthen så fantastisk, og i dag der står han med det, der ligner en madforgiftning af en eller anden art. Det er virkelig synd og skrækkeligt, og det ligner, at den her kamp den lager mod inden. Og så skal jeg jo ned og coach. Ja, vi er en bold fra en potentiel matchbold. Niels Geier går ud og saver her. 5-1. Fortæl, at Jakob... God retur af Søgaard her. Holder den i spil her. Skyo. Fint forsvar af Ockels. Planoen her. Akrobatiske Ockels. Torens baghånd fra Niels. Skal også lukkes nu her. Stadig lidt næver for kongerne også. Utrolig nok. Kommer lidt på bagkant her på en eller anden underlig måde, Niels. Den vi plejer at se fra ham. Det er godt spillet af Bedemanden. Jeg synes, Bedemanden har en rigtig, rigtig fin performance lige nu. Pludselig er vi på 1-6 her. Det betyder altså, at vi har hele 5 matchbolde til Niels og Esben. Det bliver noget af et bjerg at bestige. Hej. Tusind tak. Søgaard her. Han bider stadigvæk fra sig. Ja, hyggeligt. Kig forbi. Kommer du også i aften, Krøger? Ja. 2-6 her. Ockels saver. Søgaard Ockels her. Rigtig god savesekvens. Der var 5, og nu er der 3. 3 matchbolde mere til kongerne. Dansk paddle. Bedemanden. Esben Hess Olesen. The Silent Killer. Niels Skyo. Og han er altså ikke rigtig træf på her. Søgaard banker den ud over her. Og bedst som man troede, den her kamp den var ved at være lukket, så er vi altså gået fra 5 matchbolde til 2. Skar jo for fejltræf på smashen her. Ellers tæt på at være en oplagt vinder for ham. Bidemanden saver stadigvæk. Nu skal den altså til at lukkes, den her kamp her. 6-4 til Niels og Esben. Søgaard kæmper og kæmper. Får så mange bolde i spil stadigvæk. Trods af hans skadesproblemer. Net ruller her. Panisk. For det hele spil lige nu, Søgaard. Løvehjertet. Har han et smash i sig der? Det har han! Nej. Kipster. De overlede 4 matchbolde nu. Det er fuldstændig åndssvagt. Det skal være det mest historiske comeback i dansk paddle, hvis ja. Det kommer tilbage på det her. Ja. Så jeg har aldrig set noget så sindssygt. Nej. Og jeg ved, de sidder hjemme i paddleboksen, og jeg på hele Fyn, og sidder og holder med de lokale helte. Vi er back on surf. Kan vi back on surf, Kipster? Lave det her groteske comeback? Ja. Skal de lige holde fast her? Stadigvæk en matchbold, men vi er faktisk rent faktisk back on surf her. Han havde chancen der, Ockels. Han fik taget den. Det lever. En sindssyg bold, det er. Bedemanden her. Bedemanden er crisp i dag, synes jeg. De får den spillet forbi dem. Der skal Ockels ind og fylde, tror jeg.
Det bliver smash. Gør han til gengæld her. Ude af buret! 6-6! Ej, Emil Oppeheds! Ja. Et helt sindssygt drama. Ja, det bliver ved, det her. Vildt, det her. Esben kommer ud med et smil på læben. Han kan ikke fatte det. Det ligner kongerne meget dårligt. Ikke at lukke en 6-1. Det minder lidt om den DM-finale, vi havde mod Mark og Emil, hvor de også var op 5-0 i tiebreaken, og så faktisk også smed den væk. Ja, i anden sæt der. Ja. Men dog trods alt, det her var jo endnu tættere på. De er simpelthen op 6-1. Det er altså 5 matchbold i træk, Kipster. Det er noget af det vildeste, vi har set. Men tiebreaken er ikke over endnu. 6-6. Vi har en sav mere for Odense gutterne. Det er altså mulighed for lige pludselig at spille sig ind til en setbold. Jeg kan næsten ikke, jeg ved ikke, hvorfor ben jeg skal stå på, men vi har dømt ude 4 gange. De har lige været 5 matchbolde nede. Søgaard, han står nærmest bare på halvdistancen og står og kører sådan en baghåndsvolley, så står han lidt og tager farten af. Det bliver så akavet, den måde, han spiller på, fordi han ikke spiller på 100%, at Niels og Esben kan ikke rigtig finde ud af det. Han får alligevel så meget i spil. Men det er Søgaard, der får loppende. Det er ham, de skal teste med. Ej, de forsvarer sig godt lige nu uden til gutterne. Ockels og Søgaard. Masser af lob ind over midten. Det ser langt ud, der den ikke. Kommer den kiksmas, her. Kiksmas. Ockels har den. Han når den. Ockels! Ockels ude af buret. Hvad er det, der foregår? kommer blæst ind i Jette Søgaard. Han løfter ham, han kan næsten ikke få armen overhovedet. De har altså sæt bold nu for at komme tilbage. Fuldstændig vildt. Hvad foregår der? Nej, hvor er det sindssygt, Kipster. Hvad foregår der? Jamen, det er script, der er blevet skrevet til de her finaler hvordan, her. Det er... hvordan sker det her foran vores øjne? Puha. Skæbnen er god ved os. 6 bolde i træk har de taget. Kipster, vi er ikke engang kommet til finalerne endnu. Vi er stadigvæk kun i semifinalerne. Det er kongerne af dansk paddel. Ja, bedemand saver her. Jeg synes, han skal slå til den her, Esben. Nå, undskyld, Niels. Søgaard igen, det her geniale forsvar. Ja, volleylop og... Oj! Sindssyg sekvens. Esben løbende baglæns og spiller... Og de formår alligevel at få kongerne lidt på bagkant på en eller anden måde, men de løser det fint. Jeg synes egentlig, de ligger og vender spillet ned under nethøjde ret godt. Jamen, altså, det er simpelthen det er vildt at se, så er vi altså på 7-7 her. Skilsættende point her. Enten skal vi tilbage på matchbold til kongerne, eller så er vi altså tilbage på setbold til Odense gutterne. Den er for kort, den der. Og den her gang er der altså for meget kvalitet i smashen for Skyo. Ja. Nu gider han ikke mere. Sig selv. Ja. Godt spiller, Niels. Godt taget ansvar. Jeg synes faktisk, det er Esben, der har været bedste mand for kongerne i dagen. I dag indtil videre, men her tager Niels noget ansvar. Her, bedst som man får rost ham her, så laver han altså en returfejl i baghånden. Det er 6 matchbolde, de overlede nu? Ja. 6 Sønderby, hvad er det her? Det er helt sindssygt. Hvad er det for en kamp? 6 matchbolde og 1 setbold indtil videre. Tilbage on square her. 8-8 tiebreak. Ja. Godt forsvar her. Søgaard går tight. De bytter rundt her. Ockels over i højre side. Nej, de Ockels her. Jeg synes, det er også en dejlig serie, han spiller det, Ockels. Ja. Han er over at tage noget ansvar. Han ved, at Søgaard tager rykket frem på nettet, så ryger han ned bagved, spiller på raderen og følger med frem. Ja. De spiller sig altså til en setbold mere. Ja, det er vildt. Så er vi pludselig på 6 matchbolde, men også 2 setbolde til Odense gutterne. Det handler om at slå til på de rigtige tidspunkter. Det her vil være det helt rigtige tidspunkt at slå til på for Ockels og Søgaard. 2 fightere fra Fyn. Jeg tror, Finsen må sidde derhjemme. Kiksmash, den har Ockels ud af buret. Og i en for... Nej! Det er simpelthen rent held, det der, tror jeg. Jeg tror ikke, det er meningen. Det er også simpelthen ikke det meningen, at han skal ramme den der, Esben. Han rammer den med en fejl. Tror du det? På tomme battle, det gør han. Han rammer den med en fejl. Det er jo helt sindssygt. Men det lykkes. Ockels ude af buret på setbold. Det er altså det, som vi kalder for stolpe ind for... Og Esben flager med battet for den rettet af. Jeg tror simpelthen, han prøver at fjerne sig, så Niels kan tage den. Ja, det ser sådan ud. Wow. Men han når ikke at fjerne sig. Wow. Og Søgaard, der så panikker og prøver at spille den bag ryggen, i stedet for at spille en backwall. Hold da op. Kipstar.
er et af de vildeste sæt, vi har set det her. Jeg kan ikke huske, at jeg har set noget så besynderligt nogensinde. Så vil jeg så lige pludselig på 9-9. Sidder en fuld pakket arena her i Tostrup. Og vi er tilbage og en sidder og venter på finale, men bliver voldsomt underholdt af den her. Ja, jeg tror ikke, de har så meget imod at vente lidt længere. Nej, det her drama, der udspiller sig for øjnene af os. Der kommer baghåndsvolley for Nils. Og den klassiske smash her fra Esben. Og dem må jeg bare sige, vi spekulerede i, da vi så Esben i går, at han var udfordret fysisk og havde svært ved at slå det her power smash her. Det har vi ikke set tegn på i dag. Han har set fuldstændig fit for fighten. Han har fået kørt sig nogle smertestillende. Det må vi sige. Hvad end det er, han er på. Ja, jeg skulle lige til at sige. Og der det er turneringen overstået. En stor performance af Søgaard og Ockels. Ikke den bedste kamp, de nogensinde har spillet, men